Nu. Sådan. Og så skal I bare spille. Okay. 1, 2, 3. Optager den? Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeg har fået besked fra et højt og helligt sted, fra en talerstol, fra den største bog i min reol. Jeg har lavet mig en pagt med de mennesker, der har magt, og med mening i. Jeg får ret, du får krig. Jeg slår dig ihjel, og jeg skrider min vej for den sag, jeg kæmper for. Hammerstein, dig. Du er en brik i et spil, og du er der kun for sjov. Jeg er det for the kill. Jeg har fået mig en tro på, at verden kunne være god, på at der bliver lys på den anden side, der skal fornyes. Så jeg har fået mig et land i en verden, der er sand, i det røde felt. Men man skal godt være kold, hvis man også skal være helt. Jeg slår dig ihjel, og jeg skyder min vej for den sag, jeg kæmper for. Hammerstein, dig. Du er en brik i et spil, og nu er der kun for sjov. Jeg er det for the kill. Jeg slår dig ihjel, og jeg skyder min vej for den sag, jeg kæmper for. Hammerstein, dig. Du er en brik i et spil, og nu er der kun for sjov. Jeg er det for the kill. Åh, jeg slår dig ihjel. Jeg slår dig ihjel. Jeg slår dig ihjel. Jeg slår dig ihjel. Vi hedder Det Bedre Broderskab, og det her, det var Jeg slår dig ihjel. Sådan. Rigtig god, rigtig god, rigtig god, rigtig god. Den er i kassen. Ja, den får... Fuck det. Den er god, ikke? Skal vi lige tage en anden?